Så viser det sig, at Harry dengang har spillet i et band. Jeg var med i et band, der hedder Psycho Hits, hvor jeg sang. Vi sang sådan noget R.E.M., Losing My Religion og sådan noget. Ja. Det er bedste bandnavn og genrevalg i kombination ever. Vi er Psycho Hits. That's me in the corner. Når det er smukt, at en kvinde, der bruger al sin tid på at lede efter liv efter døden, har en yndlingssang, der hedder Losing My Religion. Jeg har faktisk selv spillet band engang, der hedder Suicidal Fuckfaces. Hvor vi bed hovedet af flagermus og spillede fingerspil på spansk guitar. Hej, vi er Tramp Raping Killbees. Vi vil nu fortolke op til flere numre af Celine Dion. Og andre eksempler. Hej, vi hedder Softball Girls. Vi vil gerne spille en lille sang for jer.